Hej alle sammen. Jeg har lige lavet en kort videoguide til, hvordan man kan installere WooCommerce på sin WordPress hjemmeside. Og det gør sig egentlig gældende for både hjemmeside og for blog, i og med at det egentlig er det samme system. Men det man skal starte med at vælge, det er, at man skal finde et plugin herude i venstre side. Og som I nok kender det, så får jeg så listet typisk de mest populære og de mest anbefalede plugins osv. Man har så mulighed for at søge efter et plugin heroppe, og der skriver vi så bare WooCommerce. Som I kan se i min WordPress, den er lige på det engelsk, men det er mere eller mindre det samme på dansk og engelsk. Så har vi fundet WooCommerce her, og så klikker vi installere, og så går den egentlig bare i gang med at installere. Når man har installeret det, så skal man lige have det aktiveret, ligesom man skal med alle andre plugins, og efter man har aktiveret det, så kommer der sådan en setup guide, step by step setup guide, man kan sætte op. Og så vil man så få sat alle sine normale sider op, man skal bruge til en webshop, herunder kurv, min konto osv. osv. Under setupen her, som I kan se, jamen så kan man så vælge, hvor man ønsker at sælge sine produkter, alt efter hvor man har baseret sin shop hen. Der kan man så vælge, om det skal være Danmark, og hvad valuta den skal vise osv. Og når man har kørt de her små step igennem, man kan også vælge, med hensyn til moms og skat og så videre, hvilket betalingssystem der skal bruges, og hvis man sidder i Danmark og bruger QuickPay, men så kan jeg så afsløre, at der er allerede lavet et plugin til QuickPay, som gør, at du hurtigt kan få sat dankortbetalinger op. Nu har vi sådan set kørt stedet igennem, og så bliver vi bare bedt om at oprette vores produkter. Hvis vi lige går op og går tilbage til admin-delen her, jamen så vil I så kunne se under sider, at der faktisk er oprettet alle de sider, som man nu skal bruge i forbindelse med en shop, og det er for eksempel det her med kurven og konto og så videre, hvis vi lige prøver at hoppe ind under sider her. Pages, der er kurv, tjek ud min konto og shop. Og herover der har man så sine produkter, sine kategorier og så videre. Man har så mulighed for at oprette sine produkter herfra. Og man har mulighed for at tilgå sine indstillinger i WooCommerce her, hvis man holder musen over WooCommerce. Der er rigtig mange muligheder med WooCommerce, og man skal ikke undervurdere det som et webshop-system. Så ja, det er bare at gå i krig. God arbejdslyst.